Vi er ligeglade med ham. Vi er der til at hjælpe os. Bare vær hjem, bare vær. Hvis man er optaget af de rigtige ting, så er det okay at være. Det er jo. Virker dit nu? Ja. Du har gjort det rigtigt. Ja, vi virker også. Du ved ikke, det virker. Du. Skal vi have en loop? Ja. Altså, til tre navne? Til tre navne, ja. Jeg er ikke Lu. Du er ikke Lu. Så virker det jo ikke. Hvordan ser du? Altså, det sidste, vi snakkede om, inden jeg stillede opgaven, det var løber. Hvad nu, hvis der bliver tilføjet et navn i dit array? Kan du så skrive det så bare ud automatisk på din kode? Nej. Okay. Derfor skal man have et loop. Jeg er ikke færdig, men det virker ikke. Jeg er faktisk lidt stolt, jeg er helt selv sådan noget af det. Jeg startede med at lave en lille blade. Nu er det også generet, at jeg faktisk kan få mig sådan ja. What? Og så lavede jeg en nedover, som det tror jeg også, men det er det. Hvordan man rammer så den til at den rammer så liste, så siger jeg document course vector, som rammer UL. Det er jeg. Så det der append child UL, skal du vende dig ovenover? Så UL. I parentes. Sådan er det. Anfærdigt tegn, så UL. Vi rettede den i. Nej, bare sætte kodeordet.
Og så er det der, hvor man siger, De to, der hedder Eisen, så hedder det jo. Vi starter med sådan en.
Nej, så virker det stadigvæk. Ja. Det er bare det, jeg så. Så det behøver ikke være. Det er jo en... Og hvad skal du så have skrevet derinde? Vi skal så have... Er det her ikke noget med, at du har kaldt dit variable samme, som du har? Så var det næsten sådan noget variable. Jo, så det ene er det fuldstændig ligegyldigt. Vi kunne bare slette det, der er eller andet. Prøv at gå tilbage. Prøv at tage den her. Men simpelthen ikke på navnet, tror jeg. Og kig herovre. Lige med det samme. Lige med hvor er det, du har 12.000 sammen.
Det er også det, jeg synger over, det er sådan en base.
Luksus elløbhjul, 22 kroner. Jeg lukker af stjålet. 320. Det lukker af stjålet. Det lukker af, den er ikke. Har alle skrevet lykke? Ja. Hvem har brugt for? Det var der en 4-5 stykker, der havde. Hvad har vi mere? Hvem
Hvem har brugt wild? Af dem, der ikke har brugt for, er der nogen, der har brugt noget andet end for each? Hvis ikke, hvad er det? Nej. Så jeg brugte bare det, men jeg får det. Ja, det er også for each. Når du spurgte, at der er nogen, der ikke har brugt for each, altså... Når jeg sagde, at dem, der ikke har brugt for, okay. Er der nogen, der har brugt noget andet end for each? Så vandet står imellem for og for each. Okay. Ikke? Ja. Ja. For each. Kan du give et eksempel på, hvor man... Altså, jeg kan ikke se, hvad forskellen på for og for i. Altså, jeg kan godt se, at det er for hver, men er det ikke det samme, som vi får det? Fuldstændig. Det eneste, der er forskellen, det er syntax. Okay. Vi kan godt skrive. Okay. Vi skriver begge to nu. Okay. Så, så tager vi lige syntax-stemsen, ikke? Lige, du vil opføre et spørgsmål, eller andet? Det er bare, jeg aldrig har set 80% af dem her. Det er også. Ah, 60, vel ikke? Eller har du kun set? Ja. Forden? Okay, så er det 80. Nej, jeg har også set 80. Okay, så er det kun 60%. Ja. Vil du hvad? Jeg vil have forventet, altså, hvis du har set for each og while, så havde det været rigtig godt. Do while og repeat until de findes. Det er kun et større billede, når man skal bruge dem. Ikke også, ligesom du har fire stemmer her nede i din værktøjskasse. Der er det helt smalle, ja. Og det er helt brede. Og så er der ikke, der er mærkeligt, ikke? Og det bruger du aldrig, vel? Altså, ja. Ja. Og så... når alt andet fejler, så bruger man en skruetrække, og så står man bare det herovre. Forlykke. Der er der forskellige tilgange. Hvad er det med forlykkens anatomi? Hvad er det? Forlykkens, hvad er det forlykken? Hvad er det man skal bruge for at alt det der kan køre med en forlykke? Og jeg har fået solen lige derover, så jeg kan ikke se halsen helt prikket. Mohammed. For var I alene 0. Så vi skal bruge en variabel, en tællevariabel, ikke? Ja. Ja. Så vi har en for der, og så kommer der vist en parentes, ikke? Var I er lige med 0. Hvad er semikolon nu? I er mindre end names.length. I plus plus. Hvad fanden betyder det? Det er fordel. Så vi starter med at lave en variabel. Yeah. I. Hvorfor kalder vi det i? Det er en forkortelse på index. Det er forkortelse på index. Okay. Og det er sådan noget universalt. Så det vil sige, når andre programmører ser, at vi bruger en variabel der i, så tænker de med det samme. Vi tæller nok et eller andet index. Så det er sådan en, den er god at bruge. Kan vi godt have noget i heroppe, der er noget andet? Eller hernede senere? Kan vi godt lave et andet i hernede senere? Ja, så længe det ikke ligger i samme skub. Hvad mener du? Ja, lige nok. Fordi at lige nu bliver det her i, det kommer til at være skubbet til den her lykke her, ikke? Så vi kan godt lave en anden lykke senere, når vi definerer var i herinde. Og bruges i igen i et andet scope. Er det mening? Så vi starter ved at lave i til 0. Hvad betyder det her så? Vi tæller indtil at
kommer op på længden af listen. På længden af listen? Ja, listens længde. Okay. Der har vi et målbånd. Ja. Okay. Det er ligesom i Cirkus Leo med målermanden. Målermanden. Trækker han Leo til 23 cm. Så er det. Så hvordan måler det der dotling? Ja, den tæller over, hvor mange elementer der er i arrayet. Ja. Yeah. Okay. Så hvordan gør den det? Så når vi siger names.length, hvad får vi så tilbage? Så får vi... 3. 3, ja, nemlig. Så den er bare sådan en, den tæller bare 1, 2, 3. Nej. Det gør det nemlig. Længst tæller bare 1, 2, 3. Og det der er det lidt smarte med det der længst, ikke? Fordi så er det jo, at man kan sige, at så længe vores indeks bare er mindre end længst, så kommer vi aldrig op. Eller så slutter vi altid bare med det sidste, ikke? Så vi starter med 0 første gang. Første gang den her kører igennem, så siger vi, at i er lige med 0, er 0 mindre end 3. Ja, det er det. Fint. Godt. Første gang den kører igennem, der eksisterer den her ikke. Så bliver vi eksekveret. Så eksekverer vi det, der står herinde, hvor i er lige med 0. Hvad er det, vi skal eksekvere, hvor i er lige med 0? Hvad skal der så stå her? Tito? Når der er noget. Jamen, jeg tror, du tænker, at det eksisterer jo ikke første gang, vi kører igennem, igennem loopet. Christian, hvad har du? Så skal vi jo have fat i det UL-element, vi har inde i HTML-dokumentet. Godt. Så vi har noget... Yes. Og vi har sådan en, og vi har sådan en... Nej, sådan en der. Det var en liste, ikke? Og sådan der? Nej, ja, det kan du sige. Det er det jo så, men vi skal jo gerne putte noget derinde, ikke? Ja. Så vi skal nok have fat i inderhotellet. Dot inderhotellet. Godt. Og hvad så mere? Ja, så det burde jo så være lige med noget, hvis det bare var, ikke? Hvis man gerne vil putte noget derinde. Men, ja. For det første havde jeg overset det plus, du havde skrevet op på tavlen. Så det var først, da Asger sagde, at der skal et meget plus, ikke? Så der skal, for ellers så bliver den ved med at overskrive det. Den bryder over til inder over til mellem hver gang. Ja. Hvis du ikke skriver det plus. Ja. Så der skal plus på før. Okay. Vigtige lektioner i domænet. Ja. Sådan der. Cool. Og hvad så? Så skal vi jo have de liste elementer vi gerne. Og hvad har du valgt af strategi der? Jeg har valgt at gøre som du har sagt deroppe på tavlen. Så vi laver en sådan en der, og laver en li der, og så har vi en af dem der, og et plus, og en names, firkant bracket i, og en plus, og en sådan en der, og en nogenlunde sådan der, så lukker vi lige for den derovre. Det var stadig ikke helt nok. I er med på, at det er på samme linje alt det der, ikke? Ja. Nogenlunde siger du sådan der, men ikke helt, eller hvad? Nej, fordi at, jeg har lavet et par meter til min funktion. Det er ikke, jeg har brugt for each, men det er egentlig derfor. Men, okay. Så, nå, okay, jamen måske skal vi spørge noget. Men jeg har brugt forløber. Er vi nogenlunde her, Miki? Ja, udover at jeg bare altså, jeg har ramt min UL, som er, det har bare lavet til en variabel, ikke? Så jeg kunne skrive den dot i der HTML. Men ja, det okay, så du har lavet et var list ja, element herop. Ja, men det er jo det samme. Der er lige med den der, og så tager vi lige den der. Ja. Derop. Sådan der. Så jeg ikke får sådan en lang en der. Og så har vi list element der. Ja, jeg har gjort sådan der. Som man siger.
Jeg skal bare sige Jacob. Jeg har gjort det på en anden måde. Men essensen er nogenlunde det her, ikke? Okay, det er bare, at vi gik igennem de andre måder før. Men jo, essensen er det samme. Jeg er bare brugt en tekstkoncept, og det betyder, at jeg ikke kan lave det her. Ja, ja. Hvordan har du gjort en tekstkoncept? Det er bare, at jeg har create element, eller hvad? Create element og tekstkoncept. Jeg kan bare sige, hvor det skal være. Men det, der jo er forlykkens anatomi, hvis vi igen kommer, det er, at første gang vi kører, der er i lige med 0, og så tjekker vi, om i er mindre end names.length, altså 1, 2, 3, og 0 er mindre end 3, godt, så må vi gerne eksekvere den kode, der er herinde. Når den så er blevet eksekveret, så går den op og kigger på det her sidste, og hvad bliver det så? Så bliver det til et argument, når vi er på det her stadie her. Og siger, når man nu skal i plusses med 1, godt, så bliver i til 1, nu tager vi altså fat i Anders, så tilføjer vi lige det, der var i listeelementet allerede, med en ny LI'er, hvor vi så får Anders, fordi nu står der names 1 her, og så siger vi i plus plus, så kører vi igen, så bliver 1 til 2, 2 er mindre end 3, godt, så kan vi køre fedtmule. Fedtmule er plads nummer 2. Så vi sætter fedtmule ind. Og så kører vi igen i plus plus. Nu bliver i til 3. Så tjekker vi lige, er 3 mindre end 3? Nej, det er det ikke. Godt. Så bliver det her false. Og så bryder den ud af loopet. Ikke? Er vi ved så langt? Yes. Niki ryster på hovedet, eller det, så det kører sådan lidt rundt. Måske ryster han bare hovedet, det kan man vide. Hvad er det bedste element? Det her, det er jo der, hvor vi tager fat i det der ID, der er ude i HTML. Ikke? Så laver vi det bare ned i en variabel, i stedet for at have query-selektoren her. Ikke? Så lægger vi det bare ned i en variabel. Vi nævnte noget interessant med, at den at den laver så om til false, når det er, at den ikke, hvis condition ikke mødes, laver den så, ja, så om til false, men vil man kunne tjekke det? Den her bliver ved med at eksekvere, så længe at det her statement, der er her, det er true. Men jeg tror ikke, at man kunne få skrevet ud, at den var true. Okay, fordi så man, okay, så man kunne lave en funktion baseret på, hvis den der lykke er true, så kører det her, ellers så ikke kører det her. Men det er jo det, du gør. Det er jo det lykkens anatomi er. Ja. Så længe det her statement, der står her, det er true, så bliver vi ved med at køre. Nå ja, det er jo simpelthen lykkens. Ja. Okay. Så hvis nu du glemmer at skrive i plus plus her, ikke? Så får du bare Mickey videre ned ad, indtil du så får et Stack Overflow eller et eller andet, ikke? Ja. Er du med på det? Ja. Godt. Og så liste, er det ID til UL eller? Den her? Ja. Det er jo UL'en ude i HTML'en, der har det her ID-liste. Skal vi lige prøve at se HTML'en? Så det lige giver helt mening. På TML har vi jo en UL, der har en ID-liste. Så det ville måske have været... Man kunne måske have gjort sådan der. Vil det så... Giver det mere mening, Mohamed? Ja. Hvis den hedder UL-element i stedet for. Så. Godt. Så har vi et for each. Det man kan gøre, det er, at man jo godt kan skrive... Man kan gøre sådan her, ikke? Det er i... Det er i Emmet. Hvis man bare skriver for each,
så kommer der denne her lille stump som standard, ikke? Og man kører sådan et for each på et array, og inde i det array, der er der for hvert array, er der et, for hver gang den kører, så refererer den til en af pladserne i arrayet, som det der står her. Så parameter i den der funktion, der er. Men det der er bare en placeholder, ikke? Man kan ikke, ja, tak. Ja, godt. Det var det. Ja, ja. Og hvis vi lige skal vi ikke lige gøre det, så vi lige får, det her er en function, og inde i den function er der et, parameter, der hedder element, ikke? Det vil sige, parentes for det, ikke? Klamme. Nej, der. Du har egentlig efter for each. Der starter parentesen. Den kommer ned, når det er fordi den slutter. Og den slutter der. Nå, no, okay. Nå. Og den der, den slutter der. Du har ikke en parentes for mig. Nej. Den funktion, der er herinde i det her for each, den har faktisk tre parametre. Vi bruger i reglen som regel kun det første, måske de første to, men altså i de rigtig nørdede tilfælde den sidste også. Det første parameter, det er så det, der står forprogrammeret til element. Det vil sige, at det er hver gang løkken kører, så vil første gang, at løkken kører igennem, så vil element, det vil være Mickey. Anden gang løkken kører igennem, vil element være Anders. Og tredje gang løkken kører, så vil element være Fedtmule. Giver det mening? Så den skifter sådan dynamisk igennem de forskellige elementer i arrayet. Nogle gange kan man godt have brug for indekset, hvis man skal lave et eller andet. Så vi har faktisk mulighed for, som parameter nummer to her, at der vil vi få et 0 første gang arrayet kører igennem, et 1-tal og et 2-tal. Og som det tredje parameter her, der har vi hele arrayet. Sådan, så hvis vi har brug for til at referere til et eller andet, så hvad hedder det? Så har man lige adgang til hele molekylen. Det bruger vi sjældent. Når man så definerer et array, så er det god skik, som I også kan se her. Jeg har defineret navnet på mit array i flertal. Det vil sige, når jeg så bruger sådan en her, så vil jeg typisk referere til entalsudgaven af det her flertals. Så hvis det her over det er names, så vil man typisk bruge name her. Nå. Giver det mening? Ja. Ja, okay. I princippet er det valgfrit. Det er, i princippet er det valgfrit. Det er altså et sted, hvor det igen godt kan være lidt forvirrende, ikke? Okay, det går godt. Det er jo to vidt forskellige. Altså, man kan godt undre sig, hvis man ikke ved det, kan man godt undre sig over, hvorfor det pludselig står i flertal, og så står i ental, ikke? Jo. Hvis man ikke ved det. Ja. Ja. Og så kan vi faktisk lave samme øvelse, som vi lavede før. UL-element dot. Ender HTML plus er lige med li plus. Og nu kan vi bare nøjes med at skrive name plus. Så har vi det samme som heroppe.
ser jo langt mere overskueligt ud, end det der i er lige med 0. Mm. Ja. Du kan bedre lide det her. Ja. Den er også fændig. Ah. Ja. Okay. Jeg har aldrig rigtig helt forstået det der i er lige med 0. Jo, det er mere på, at du lige har forklaret det. Ja. Men det er jo fordi, tællerne er jo indbygget i det der each. Ja, for hver, ikke? Ja. For hver af alle dem, der er i navne, refererer vi til den enkelte som navn, og så bruger vi det her. Og den bliver bare ved, indtil der ikke er flere. Og det holder den selv styr på. Det behøver vi ikke. Det behøver vi ikke at holde styr på for den. Fordi at den er en... hvis vi fodrer den med noget andet end et array, så siger den bare nej tak. Ik? Så derfor så, hvad hedder det? Den er for each er bygget til arrays. Og hvad synes jeg også? Er det fordi de der i og nameland er lagt ind i each? Kan man sige det på den måde? Ja, det kan man godt sige. Altså det. Altså den del af det. Det fungerer jo grundlæggende på samme måde. Jeg tror ikke, koden ser helt lige sådan ud, hvis vi går ind og kigger i source-koden på nej, inde i JavaScript-motoren. Men så du stemmer på at skrive i er lige med 0 og i længt med, når du skriver for each. Ja. Så der kan man sige, at det er jo en af de her særlige array-metoder, som vi har fået i... Det er jo ret nyt. Ret nyt, siger jeg. ECMAScript 6, altså det er hvad? Det er 2015. Så det er... Det er jo ret nyt. Så det er ret nyt, kan man sige. For jo 10, men... Ja. Det er så mange ting, der hænger. Også der har skrevet mange forløkker. Jeg sidder stadigvæk og bliver sådan lidt glad, når man laver en politik, fordi jeg det er fandme lidt fedt alligevel. Så... Ja, jeg ved godt, at den... Altså, det er jo godt, der kan lide, der... Hvor er det henne? Ja, du prøver at lave skygge her, det giver ingen mening. Well done, sir. Well done. Det er den der, ikke? Den er lige der. Ja, den er. Først får jeg række hånden op. Er der noget, der har gaffet? Det, jeg kan glæde jer med, det er, at den kommer langsomt til at glide hen over skærmen her. Har vi da ikke set noget, der betyder, at vi har fået ind? Jeg vil bare gerne skrive den ud. Ja. Jeg ved ikke engang, om det ville hjælpe, hvis jeg skiftede til et mørkt tema. Nej, det tror jeg ikke. Nej, vel? Så kan du bare ikke se til. Men kan du komme i bedste slag? Det kunne jeg da godt lige gøre. Bare den dernede. Er det fint med den dernede? Eller vil jeg gerne have konteksten med? Lad os bare få konteksten med, fordi om 10 minutter kan vi ikke huske, hvad fanden det var. Ja. Så vi gør... Vi tager den der, ikke? Og så skal vi derover. Vi slag i lag. Og så går vi ud i bootcamp. Og så skal jeg lige huske, hvordan er det, når man gør. Vi vil gerne lave sådan en der. Ta-da. Det tog mig lidt øjne, jeg troede, du sagde B, så det hængte. Ja, er det det? Sådan. Hvorfor bliver vi inden? Jeg tæller den her tænde. Jeg har ikke lavet prøvet til det, så lyden er slået fra. Så. Nej, lige beskyttet slag. Den der for each, den laver en lykke, men lidt mere med parametre. For each? Name er jo en parameter, kan jeg sige. Jo. Så den laver en lykke, men du laver en mere som function. Det er sådan, ja. Så names for each er en særlig array method. Ja. I hvad hedder det, som har selskab af map og reduce og filter og... så videre, så videre.
Og, men det behøver vi ikke tale om i dag. Vi har en halv time tilbage. Hvor er I henne på skalaen med fra 0 til information overload? Kan vi klare lidt mere? Nej, jeg tænkte, vi kunne lige tale lidt af det der. Der er nogen, der har brugt noget create element og noget... Er det? Vil vi gerne... Kan vi da glemme noget i det? Det kan vi godt. Nu kigger jeg... Er vi med på det? Hele vejen rundt? Ja. Ja? Let's do it! Fordi... nu har vi i 2 dage brugt ind af HTML. 2,5 dage, eller hvor meget det er blevet. Nu er slutbyde. Ja, men det vi jo skal starte med at identificere, det er, hvad er problemet med ind af HTML? Er der et problem? Natasha, er der et problem med ind af HTML? Ja, ind af HTML fungerer kun så længe du har et starttag og sluttag, som for eksempel input. Der er ikke noget sluttag, der kan du ikke bruge ind af HTML. Nej. God pointe. Jakob, er der andre issues? Hvad for noget af det, jeg læste om, det er, at den er også meget, hvad kan man sige, der er sådan nogle ikke sikre ting ved den også, fordi man kan inputte direkte HTML ind i siden. Ja. Som sagt, du kan bruge tags ind, og så vil den forstå det som, at det er HTML tags, det er ikke plain text. Ja. Så der er også der er noget sikkerhedsissue, så man kan faktisk bare gå ud i konsollen og skrive inner HTML på et eller andet. Er der andre ting? Hvis nu man har et element, hvor man har en eventlistener, og man så bruger inner HTML på det element, bliver det så ved med at virke? Det. Ja. Det ja. Det er kæmpe problem. Så den smadrer også vores eventlistener. Ja. Så det, vi siger, at den bryder eventloopet faktisk. Så vi kan slet ikke lide inderhåndtaget. Så inderhåndtaget er faktisk på alle måder dårligt. Ja. Så det er ret rigtigt. Så det var... Det var til og med i dag. Jamen, så skal vi jo bare have noget andet i stedet for, ikke? Så skal vi bare have noget andet i stedet for. Okay. Og hvad skal det være? Og hvad skal det så være? Kan det blive fuldstændig? Nej. Kan jeg lige hvad? Kan det blive fortæller det? Jo. Det kan man så. Der er flere bud. Nikolaj, hvad kunne det være? Create element. Create element. Yep. Så vi skal lave ind i vores for each, skal vi lave så en variabel, som vi så kunne kalde for li for eksempel, ikke? Og ind i den variabel skriver vi så document.create element. Og den tager en string som parameter. Det er bare sådan, det skal stå med stor. Ja, jeg skal stå med stor. Nå. Åbenbart kan det, det gør man ikke. Der var med et sags hus, der var sådan en bunden med store bogstaver. Nu har vi oprettet et element inde i vores variabel, som er et li-element. Det vil sige, at nu kan vi tage vores li, og så kunne vi jo, det kan jeg aldrig huske, hvad hedder, add attribute, det hedder det ikke, vel? Det hedder set attribute. Set attribute, det er det. Jeg har aldrig huske det. Set attribute, og det kunne jo være, class, det er også et string, ikke? Der
on screen mere. List item. Det vil sige, nu har vi faktisk oprettet en LI, der har en class list item. Så vil vi gerne have lagt noget tekst ind i den LI. Så der kunne vi køre LI, og der gør vi lidt forskelligt. Jeg plejer gerne at bruge create text node. Og der bruger vi vores name. Og det vil sige, nu har vi, kan I se det? Bliver det lidt bedre, hvis det kommer lidt heroppe? Skal vi lige en snas højere op måske? Der til er ikke længere. Så vi opretter et element. Vi tilføjer class. Ikke fordi vi lige skal bruge det til noget i det her tilfælde, men fordi vi kan. Og så laver vi en text node inde i den her LI, der indeholder vores name variable, som vi ser der. Text node, det er det, der står inde i en HTML tag. Ja. Okay. Ved du, hvad det hedder node list, eller det den tager, hvis for eksempel man har en... Alt i dommen er nodes. Ja. Okay. Og en text node, det er så den, der står inde imellem de to. Okay. Ja. Men nu kan vi jo ikke bruge det her inde af HTML. Det man kan sige, vi har gjort nu, det er jo det samme som det der, ikke? Bortset fra, at vi har... jeg sætter mig lige ned, for så er det nemmere. Class er lige med list item. Sådan, ikke? De tre linjer herop svarer til at gøre det her. Giver det mening? Så vi har en... Først laver vi alle elementer. Så sætter vi en attribute class, der indeholder list item. Og så creater vi tekstnoten inde i den der. Sådan med navnet op fra lykken, ikke? Creator, ja. Semikolon politiet. Sådan der. Det er fandme godt, vi har semikolon politiet med. Men nu kan vi ikke gøre det der mere, vel? Hvad må vi så gøre? Ved du det, Jacob, eller er du... Ja, jeg ved det godt. Hvad gør vi? Vi skal også ligesom have sat den der, hvor den skal være henne. Lige nu har vi bare lavet det lige, men den ved ikke rigtig, hvor den er. Den har bare lavet det lige et eller andet sted. Jeps. Så tager vi fat i vores... UL, den har vi her. Den har vi defineret udenfor. Jamen, den har vi defineret heroppe, ikke? Så hvad må vi så mere gøre med den? Så skal vi lave noget, der hedder append child. Append child. Så tager vi vores LI-variable. Ja, det betyder, at man burde lægge den. Den lægger den ind i den der... Jeps. Den vi er fat i, og så lægger den ind som det child. Jeps. Append. Tilføj til sidst. Prepend. Tilføj først. Ikke? Så... Lidt mere kode. Lidt anden tankegang. Det der create text node, det vil ikke fungere også meget. Det vil ikke fungere? Nej, det er sådan, og hvad hedder det så create text element? Nej, det hedder node, det hedder node, der er jo hjemme. Nu, vi tjekker lige, hvad vi får her, ikke? Det var den forkerte document, det var den forkerte. Det var den forkerte. Vi har gang i mange ting i dag, hva'? Nej, det fungerede ikke ret.
Jeg kigger på alle de forkerte dokumenter, så... Sådan der. Der bliver ved med ikke at komme noget. Create text notice, not a function. Ja. Og det er jo selvfølgelig sådan, man gør. Document create text node name. Li.appendChild. Vi skal lave den her til en variabel. Var text er lige med. Sådan der. Det var det svært. Append child. Text. Sådan der. Det er ligesom sådan noget nemlig idé. Wow. To-faktor. To-faktor validering. Og det her er et glimrende. Lige det her, det er uden for uden adpensum. For jeg kan fandme heller ikke huske det fra gang til gang. Altså. Men er der ikke, altså jeg synes, det er, nu ved jeg ikke, hvor sikkert det mener, at jeg har gjort det på tre linjer, jeg synes, det er meget nemmere det her på den måde. Og så har jeg bare lavet den der lidt LE, LE document create elements, LE, og så har jeg bare lavet LE dot text content, og så skal den være LE med min person array i. Fordi du bruger en forløb. Jeg bruger en forløb. Ja. Det ved jeg ikke. Ja. Har vi en hel sådan liste med det der, hvordan man henter tekst med alt? Ja, de er sådan, som jeg har en inner, når man bruger inner HTML, man kan bruge noget, der hedder note value, man kan bruge noget, der hedder text content, man kan bruge noget, der hedder inner text. De alle sammen gør noget. Ja. Altså, jeg, det der, det er den måde, men det er også den måde, jeg har lært det på. Okay. Hvad hedder den her måde? Jamen det er altså det er, hvor man altså ja, hvad fanden hedder det? Det er den rigtige. Ja. Ja, det kan jeg sgu da ikke huske. Men altså det er jo sådan noget, hvor du altså bygger dommen efterhånden, som hold nu kæft, nu virker det igen. Hvorfor skulle vi have den der class? Det skulle den heller ikke. Det skulle vi bare, fordi vi... Det var... Det skulle vi bare, fordi vi kunne. Så er de der. Og hvis vi så kigger på inspektoren, ikke? Og vi kigger på vores... vores LI her, så kan vi se, at vi har fået tre LI'er med en klart liftitem med... Det jeg synes, der er lidt svært, Carsten, det er, at når vi... Det synes jeg er rigtig godt, at vi diskuterer det, og vi retter på det, og forsøger nogle ting. Og når du så laver det her sidste, så har jeg nogle andre variable navne, end du har, og, no! og så videre, ikke? Også, ja. Skal virkelig, virkelig, virkelig holde tungen lige rundt, ikke? Ja. Og jeg havde for eksempel ikke lavet den der UL element. Og så kommer du så kommer dukker op der igen, så kommer jeg til at mangle, siger min ja. Ja. Så man skal lige sådan... Der er lidt træning det der med at, ja. Altså. At kunne overføre eksemplet til det, man har i ja, på sin egen skærm. Ja. Du har til i morgen at finde ud af, hvad du hedder. Ja, i morgen. Nej, du er ikke lige med at få en ekstra dag. Nej, det er det. Sidste dag i morgen. Nå. Bliv væk. Ja, du bliver væk. Godt. Er vi på her? Det her kan man selvfølgelig udlade, hvis man synes.
Det der med klassen. Ja. Det var bare fordi det var sjovt. Og vi. Kom, kan vi finde en måde at øge kompleksiteten på? Mua, mua. Det var ikke den, der slager. Det kan jeg godt. Ja? Normalt så bruger jeg, ja, har jeg brugt set attribute til f.eks. billedgallerier, ved at man så ændrer noget. Men her, der bruger du det til altså give noget. Er det fordi, den ikke har den, altså den har ikke det, der hedder class? Ja. Normalt så vil jeg jo ændre sourcen i billedgalleriet. Så vil jeg begynde at ændre sourcen på det billede til det. Nå ja, men den har ikke, den har ikke nogen, så vi tilføjer en attribut class. Ja, for så tilføjer den, fordi den ikke har den, for den ikke har. Leder efter. Altså den kan ikke erstatte en class, der ikke er noget. Nej. Okay. Så vi kan jo ikke bruge classlist place for eksempel. Nej, okay. Så godt vi ville kunne have brugt classlist.add måske. Ja, men det er fordi den ikke har en class, så tilføjer den det. Ja. Og til den næste parameter, den hedder? Altså så laver vi en variabel her, hvor vi laver en textnode, der indeholder vores navn fra array. Jamen det er bare den der linje 18 der. Nå, den her? Ja, fordi normalt så vil jeg jo bruge det til at ændre sourcen i et billede for at tage det næste. Så vil du have source her. Det er selve attributnavnet. Ja. Og det her, det er værdien, der er i attributten. Ja. Ikke? Jo. Ja, jeg tror, jeg har misforstået det så. Så vil du have source her, og så vil du have navnet på det nye billede her, når du bygger det. Ja, så vil jeg lave en concatenation, ikke? Med billedet, og så det nu skal jo... som skal ændres. Ja. Så er det jo rigtigt. Men der ændrer jeg jo så. Nå ja, men nu tilføjer du en klasse, det er det, jeg mener. Ja. Du tilføjer, men det er fordi, den ikke har... Den har ikke nogen. ...klasse, så tilføjer du en klasse. Jeg sætter. Så hvis, den havde en klasse, så ville vi ændre det. Så hvis jeg allerede havde klasse, så ville den lave den om til den der. Fint, jamen det er det. Okay. Det er det, jeg skulle... Så tilføjer jeg bare en ny. Ja, okay. Jeg har ikke brugt det på den måde før. Nej, okay. Så var det, jeg skulle have. Men det her, det er ikke den mest optimale måde at tilføje classes på. Jo, hvis vi opretter elementer på den her måde. Så det er bedre at sige classlist.add eller remove. Ja, det kunne man godt gøre. Fordi ellers så skal man lave string concatenation, hvis der er flere classes, der skal på. Nej, det behøver jeg faktisk ikke. Der kan du bare lave mellemrum. Ja, der kan du bare lave mellemrum her, ikke? Ja. Mm. Må du gerne bare tilføje flere. Så. Hvor er på classlist.add? Nej, der kan du også lave flere, ikke? Jo, du kan bare tilføje og tilføje. Det er jo... Så det, som Nikolaj siger, det er, at man kunne godt lave li.classlist.add. List item. Det sparede 1, 2, 3, 4, 5, 6 karakterer. Det er vi jo dogne. Ja, vi er dogne. Og hvis vi udkommenterer den, nu så vi jo, at den anden virkede før. Så... Ja. Kan vi tåle et kompleksitetslevel mere? Ja. Hvorfor ikke? Det kan være, at det begynder at stige ud. Fordi at nu siger I gamle maskiner, og det ene og det andet, ikke? Og det, der jo rent faktisk sker her, det er jo, at vi opdaterer faktisk dommen tre gange. Det vil sige, at vi opdaterer dommen en gang for hver gang, at lykken kører igennem. Så hvis man skal gøre det rigtig, rigtig, rigtig lækkert. Det skal man jo. Er det ikke først
Det er ikke sådan en rød på hovedet. Hvad betyder den der røde prik, Karsten? Det er bare mig, der har fået prikket herude. Det er jo irriterende, at det der, der var fejl. Det kunne selv sætte den der. Ja. Hvis det er noget, du vil se til senere. Nå. Nu kunne ændre farven til sort, til grøn. Der er også en, der er en add-on derinde til, der hedder kommentar, så du kan få den til, hvis du laver i en streg eller andet, så kan du vise den grøn farve, så kan du lige kommentar, så du kan lave måske en ting. Det er vigtigt også. De der extensions, ja. Er nice. Jeg tror, vi kalder den for sådan der. Ja, man skal lære noget for at glemme. Ja. Åh, det skal jeg huske, den der derud. Jeg synes, det er meget svært at klippe på hovedet. Er du farver? Jamen, der er også bare vores lige model i stedet for at blive helt fuldt godt med sig. Og? Også det. Så siger vi UL. Ja, jeg skal nok forklare lige om lidt. Han er færdig. Ja. Men det er den rigtige måde at gøre det på, det er lige for sikkert. Vores er usikkert. Vi opretter en variabel, der hedder alle listeelementer og list items. Nu appender jeg på den variabel all list items. Appender jeg LE'erne efterhånden, som jeg laver. Så hver gang jeg laver et nyt LE, så tilføjer jeg bare den LE til variablen all list items. Og så bruger jeg kun en DOM-opdatering hernede, hvor jeg siger UL-element, append child, all list items. Så nu tilføjer vi kun noget i DOM'en en gang. Så vi opretter hele listen med lykken, de tre LI'er under hinanden, og så tilsætter vi dem ind i DOM'en af en gang. Gør du med? Så i stedet for at vi laver tre DOM-opdateringer, så laver vi kun én DOM-opdatering med tre LI'er. Jeg har faktisk ikke fjernet noget. Ej, du har fjernet den der class, ikke? Jo, jeg har bare lavet den på en anden måde, ikke? Hernede. Jeg har lavet en ekstra variabel. Så før brugte vi UL-element herop. Så vi er i stedet for den? Så i stedet for den. Så nu lægger vi det bare, alle de LI'er lægger vi bare ind i den variabel. Og så i stedet for at gøre det en gang, to gange, tre gange, hvor vi tilføjer noget i dommen og opdaterer skærmen, så lægger vi det bare op i den variabel. Og så tilføjer vi kun noget på skærmen en gang, alle tre sammen hernede. Asger. Så vi optager først dommen, når vi rent faktisk er fat i noget af HTML, der allerede er der i går. Ja. Det er først her, det bliver sat ind i UL. Det her er bare noget programmering, der kører, til hvor de her, vi opretter, bliver lagt ind i den her variabel. De svæver lidt. Nej, de svæver ikke. De bor heroppe. Jamen, det er ikke i dommen, så endnu. Nej, men det bor inde i den variabel. Mm. Ikke? Så vi måske have nærmere information nu, eller hvad vi snakker om forlykker. Ja? Hvad vil ændringerne gøre, hvis du bruger den her var eller let her? Vil der være nogle ændringer? Nej. Så det er kun functions, hvor det ændres. Vi har faktisk fået videre. Fordi let har function scope. Og var har global scope. Vi har fået videre, hvis du bruger var i forlykker. Det er fint, rigtigt. Men ser det ikke som en function? Nej. Så det kan vi ikke lige tage det i morgen tidlig? Jo, fordi lad os starte med det. Lad os starte med det. Det var rigtigt, forløber de... Når man bruger let i forløbet, så den... Ja, altså du skal helst bruge let i forløbet. Ja, hvis du bruger bare sådan en global. Ja. Det er jo sådan lidt. Ja, det er jo for rigtigt. Ja. Okay. Vil du sige, at den er undefined? Have you killed? Jeg får en all list items undefined i min... Har du lavet variant? Ja, det har jeg. Men spørgsmålet, om den kan se den. Ja. Og lavet den udenfor?
Hvis ikke du har lavet den udenfor, så er den undefined her med. Så eksisterer den kun der. Jeg har lavet den udenfor. Vi kan have den først. Ja, altså lige så jeg rykker den ind her, så ser vi. Den er stadig undefined. Så er det ikke det. Nu ligger den her op sammen med de andre varianter. Men det kan godt være, at vi også i morgen skal tage snakken om var og lidt og kost. Kan I ikke? Fordi det er også... Jeg har meget lyst til hele tiden at skrive lidt. Var. Så det er en aftale, vi får i dag. Skulle vi så lige gøre sådan her? Så tager vi den. Og så går vi der. Og så går vi der. Og der. Og der. Værsgo. Ja. Får jeg bare tilbage igen? Nej. Åh, må du ikke. Fortæl lige bagefter, Charas, hvad det er, der er... Hvad er det, du så? Vi har det samme problem. Ja, det er også. Jeg får bare all this license, this undefined. Jeg synes, jeg har tjekket. Hvorfor virker det ikke? Så er det speedrun, men der er It works for me. How? Guys, what will be your name? Den er mere skrædder, ja? Ja. Den er en child. Den er ikke rigtig skrædder, så... Hvad er all this items? Hvad har vi noget af? Information overload. Jeg tror, at der kun kan spare dem for Jeg har mere viden, at jeg kan bruge det. Nå, så den der går, den har jeg. Det er kommet i morgen, det derfor. Nå, men det er fordi, ja. Nå ja. Ah. Nå, men det er fordi, det der, det er ikke er pent child til den der, når den ikke er et dom-element, jo. Ja. Okay. Vel, hvad kan vi så gøre med det? Det er tilbage til de medlemmer.
Det var ikke... Men det fik det til at virke på en eller anden måde. Ja, altså. Jo, det var fordi jeg lavede en div. Ja. Og så satte jeg alle elgerne i en div. Ja. Ikke? Jo. Så... Men man gør det, når den er en UL. Ja, lave en UL. Du kører den så ikke ind. Jamen, så laver du en UL ind i en UL. Ja, så laver vi... Nå, jeg skulle sige, Det pusler jeg lige lidt med i aften, ikke? Så... Vi kunne vente os vej i morgen. Det får jeg også. Og så, hvad hedder det, den kode, der ikke virkede, den lavede på Slack. Ja. Det er dejligt. Det var sådan noget, han gør med vilje, for at komme for os og på højde. Det kan ikke være lige så heldigt, som vi ikke tog af. Det er sådan små hvide. Nej, jeg svarer til en Ferrari. En Amager Ferrari, eller hvad? Nej, men det er en Rema. Nu så jeg ikke nogen dame i går, så skulle jeg lige have været en Rema. Tak for i dag, Chris. Lige måde mig. Så kommer det med på video. Alle mine mislykkede forsøg her. Argument 1, no, the pen child is not an object. Vi går ind til med. No. Jeg har pusher, jeg har kommet og pusher. Ja, jeg vil gerne komme ind. Ja, det bliver i morgen. Farvel og tak for det.